Hej og velkommen til Mikkel med Hatten. I dag skal vi lave en giveaway for de 11.000, fordi jeg har rundet 11.000 subs. Det er fandme godt. Nå, ja, tak for de 11.000 subs. Det er jeg fandme glad for. Ja, så gør jeg lige giveaway, det har jeg lovet jer. Så her er de 3 ting. Først et HTC-kort, silikone. Ja. Så HTC One. Så har vi julekugler. Jeg forstår ikke kugler. Sådan en der. Og så har vi sådan en stik her til iPhone 4. Og så selvfølgelig den her med til de. Sådan her. Nej, det er forkert. Den er min. Den er. Så, ja. Det er i hvert fald det. Og så, ja. Det er vist det. Ja. Men i hvert fald tusind tak for de 11 subscribes. Der kommer nok også her, ikke så lang tid, en video med energidrik. Jeg kan lige prøve at vise jer. Lige få en X-Way. Så ja, jeg skal til hygge mig. For snart min nye computer, det bliver fandme af. Sådan der. Så det er fandme lækkert. Har du ude og kunne spille? Skal lige se den her. Jeg har noget Counter-Strike, der kommer op. Så har jeg noget bilspil. Så har jeg noget her. Der og der. Det bliver fandme hyggeligt. Men alt tak for alt den her gang. Og vi ses jo igen. Drenge og piger. Subscribe, like, dislike hvis I har lyst. Like hvis den er god. Og hvis det er for at deltage i giveawayen, så skal I skrive ned i chatten, jeg deltager. Okay, det er den. Ses Mikkel ude.